Nej. Kan du? Kan du? Den skulle tage den lille fisk. Den vil bide i den jo. Men den vil have en med sig. Ja, god vil den da så. Det er jo mad. Ej, prøv at se, så nysgerrig den er. Ej, bare den ikke angriber mig. Når den er rød, så optager jeg. Ja. Ej, det var da utroligt. Så, nu har vi leget nok med dig, du. Kan du? Kan du? Nej! Ja, du er ikke bange for mig, kan jeg godt se. Nej, det er den stærke næste. Så. Det var sgu da utroligt.